Velkommen og god aften til Tour de Hat. Tour de Hat. Vi har endelig besluttet os og fået tid i kalenderen. Og det har sagt med taget sin tid. Ja, man er noget hængt op her. Men vi tager et smut til Stevns Forte, hvor vi regner med, at vi lige laver en fed video og en udflugtsvideo, som vi lægger op på YouTube. Det bliver faktisk vores første seriøs. Ja, det gør det. Fordi vi har sagt med at lave meget lort. Ja, men vi skal også lige øve os i at klippe jo. Ja, det er mere for øvelsens skyld. Ja, og den eneste seriøs, vi har, det er biografen. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er rigtigt. Så det bliver vores første tur, og den går i luften, og vi filmer faktisk allerede nu på fredag. Og vi kører mod Sjælland. Og vi kører afsted mod Djævlø. Ja. Og så kan det godt være, at vi aflægger nogle besøg, hvis der er nogen udenfor i haven eller noget. Det kunne være sjovt. Ja, det kunne det faktisk. Lidt ligesom fotovogn. Ja, bare gå rundt. Goddag. For lige at se, hvad fanden laver I? Hvad laver I? Så det er jo sådan lige kort herfra. Det har det godt ude. Ses. Øjne.